Skal vi lave vores tredje upload i dag? Ja, det tænker jeg selvfølgelig, vi skal. Det er blevet fredag aften. Der kommer en ny promo lige her om et minut. Winter Wildcard Team 2 er rygterne, og det betyder så også, at der ikke kommer en video i morgen. Så derfor, i den her video vil jeg sige glædelig nytår til jer alle sammen. Vi ses selvfølgelig i 2023, og så måske på søndag den første. Jeg tror i hvert fald, det er på søndag, det er den første. Der regner jeg med, at jeg laver en min mest sete Twitch-clips i 2022. Så den video håber jeg, at I glæder jer til. Men i dag, der skal vi altså kigge på det her Winter Wildcard Team 2. Og så må I rigtig gerne gå ind og følge mig på TikTok. Der er link nede i beskrivelsen. Det går faktisk ganske udmærket derinde. Så hvis I skulle have lyst til at følge med der, så må I selvfølgelig rigtig gerne det. Men ellers så lad os komme ind og kigge på det her nye hold. Og jeg siger det allerede, det ser ud til at være et rigtig, rigtig godt hold, boys. Benzema er kommet ud som central midtbanespiller med over 80 i alle stats. Vi har Joshua Kimmich, vi har Andy Robertson, Gabriel Jesus. Legenden Wout Weghorst er simpelthen på holdet, selvom han er CB, det er måske sådan lidt skør. Saint-Maximin er på holdet, Varane, der er rigtig mange gode spillere. Lad os komme ind og kigge på nogle flere stats. Og hvor bedre at starte end ved en af vores all-time yndlingsspillere, selvfølgelig Wout Weghorst. Jeg må indrømme, jeg havde en lille smule håbet på, at han ville få et angriberkort, måske med 5-star skills, bare for at det var sådan lidt sjovere. Jeg synes, et CB-kort, det kan man ikke rigtig bruge til så meget, eftersom man spiller i den tyrkiske liga, så gider man ikke rigtig at lave et sjovt hold omkring ham. 78 pace er okay, 86 defending og 71 fysik er også udmærket, men ja, ellers så er der altså ikke det store at sige om det kort her. Han er selvfølgelig 1,97 høj, så han burde ikke tabe så mange hovedstødsdueller, men ikke et kort, jeg kommer til at bruge. Så har vi Jordan Amavi igen, sådan lidt et kort, hvor hvad skal man egentlig bruge det til? Han har 5-star weak foot, men han er stadig venstrebenet, og selv som venstrebenet, så foretrækker jeg, eller selv med 5-star weak foot, så foretrækker jeg ikke at bruge den modsatte fod på baksene. Jeg ved ikke helt hvorfor, sådan tror jeg bare, jeg er, men ellers så, han spiller i den spanske liga, han er selvfølgelig fra Frankrig, hvilket er udmærket, og så har han altså 60-stjerne skills, hvilket også er fint nok, 88 pace, 85 defending, 87 fysik, så det er alt i alt, så er det egentlig et okay højrebackkort, men jeg havde foretrukket, at de havde gjort ham til højrebenet, det har vi jo set før, at de gør ved spillerne, så udmærket kort, heller ikke noget, jeg kommer til at bruge. Og nu kan vi endelig se holdet herinde på footbench, som I kan se, så er der altså ikke alle spillerne her, der er kun 11 her, men der er vist 15 i det hele. Vi kan lige tage Florian Wirtz, en mand, der selvfølgelig kæmper for at komme tilbage fra sin knæskade, har igen her et udmærket kort. Altså, det er stadig ikke noget, jeg vil bruge, fordi hvis jeg skulle bruge Florian Wirtz, så ville jeg nok bruge ham som central defensiv midtbanespiller, og med 56 defending og 65 fysik, der kan det bare ikke rigtig bruges til noget. Han kan heller ikke rigtig spille kant på grund af 85 pace. Han har ellers 4-4 komboen. Så det her, det bliver nok mere et kort for sådan fansene, dem der er fans af ham, eller vil bruge bruge et fuldt Bundesliga eller fuldt tysk hold eller sådan noget. Men umiddelbart så, ja, heller ikke et kort for mig. Så indtil videre, der må man godt nok sige, at i forhold til hold 1, så hold 2, det er måske en lille smule sværere, men vi har altså heller ikke taget de allerbedste endnu. Vi har selvfølgelig Milinkovic-Savic lidt skuffende her, at han ikke har fået sådan 5-star skills og weak foot, ligesom nogle af de andre keepere, der er kommet ud. Til gengæld så har han fået 99 speed, og har altså 85 minimum i alle stats, hvilket er ret godt. Men som sagde A-målmand, så bliver han nok svær at få ind på holdet, i det han også er fra Serbien, men bund solid målmandskort, hvis man kun kigger på kortet, men svær linke. Og så har vi Brahim Diaz fra AC Milan. Jeg kigger på det her kort, og så tænker jeg, at det her det er en tro kopi af det Florian Wirtz-kort, vi lige har set. Dog har han 5-star weak foot, hvilket gør ham sådan lidt mere brugbar rent offensivt. Han har en mere i pace. Det ved jeg ikke, om det gør det store, men han har altså endnu dårligere defending og endnu mindre i fysik. Så igen sådan et kort for fansene, eller hvis man nu skal lave fuld spansk eller fuld CA-hold. Kunne være, at man lige kunne bruge Milinkovic-Savic og Brahim Diaz på samme hold. Det skal jeg ikke kunne sige. Og så kommer vi til nogle af de sjove spillere. Jeg ser Andy Robertson, og han er altså ikke kun sjov, fordi han er Liverpool-spiller, og jeg er Liverpool-fan. Jeg ser lynhurtigt, at han har fået 5-star skills, plus den her plus 10 pace, som betyder alting. Han ligner altså et rigtig, rigtig godt venstrebackkort, vil jeg bare sige. 90 pace og 5-star skills, god dribling, fin passing, fin defending. Lidt dårlig fysik, men det er okay. 96 stamina, og så er han så lidt dårlig i resten. Men det ligner altså umiddelbart det bedste venstrebackkort i Premier League nu. Der er ikke rigtig nogen, der sådan kan måle sig med. Måske Cancelo, men igen, ham vil jeg hellere bruge på højre siden. Så dejligt, vi får et nyt venstrebackkort fra Premier League. Næste kort, vi tager et kig på, det er Gabriel Jesus. Og selvfølgelig skulle vi have et 5-star skiller Gabriel Jesus-kort. 90 pace, 91 dribling, 88 shooting, 81 fysik. Helt udmærket kort. Kunne man have ønsket sig noget, så skulle det nok være 4-stjerne weak foot. Det kunne jeg godt have tænkt mig. 5-4 havde været fantastisk. 5-3 er også okay. Vi ved, at Jesus normalt er ret god i FIFA, på trods af, at han mangler sådan lidt både skills og weak foot. Nu har han altså skillsene, så ligner et kort, man rigtig godt kunne bruge på højre midt. Problemet er, at kan man gøre ham til angriber? Det kan man ikke. Han kan kun spille på højre siden, hvilket er så måske lidt irriterende. Godt at tænke mig, at man godt kunne bruge ham på toppen. Men rigtig udmærket kort, det her, synes jeg.
Og et kort, der altid er ret udmærket i FIFA, det er Alan Sang Maximang. Prøv lige at se, han koster allerede 1,3 mil, 93 pace, 91 dribling, og selvfølgelig 5-star skills og 4-stjerne weak foot. Som regel en af de mere OP-spillere i FIFA. I år ser ikke ud til at blive en undtagelse. Det her det er altså et rigtig fint kort. 81 shooting, 80 i afslutningen, det kan man selvfølgelig gøre lidt bedre med en kæmpe style, og så 81 passing, hvilket også er okay. Så det her det er nok, muligvis, den bliver nok det dyreste kort, der er på holdet, og jeg vil også gætte på, at det måske er en af de bedste. Med mindre vi selvfølgelig tager Rafael Varane med i ligningen, fordi han ser altså også ud til at kunne blive rigtig, rigtig OP. Jeg havde håbet lidt på, at han ville få sådan en flashback SBC under Team of the Year igen, fordi under Team of the Year, der får man bare ekstremt meget foder, og så vil man kunne lave ham mere eller mindre gratis i stedet. Så må man altså punge ud med over en mil, i hvert fald som det ser ud lige nu. Men man får også, hvad man betaler for, tror jeg. 85 pace, 85 fysik og 89 defending. Rigtig, rigtig flotte stats. Det kan altså et eller andet. Og igen, han spiller i Prem nu, og han er franskmand, så rigtig gode links og rigtig, rigtig top tier CB-kort. Benzema kunne godt ligne måske, at han bliver den dyreste. Der er kun pakket en åbenbart, og han går for 3 mil, så lad os lige se, hvordan prisen udvikler sig. Men igen, vi snakker altså over 80 i alle stats. Vi snakker 5-star skills, 4-stjerne weak foot. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige til det kort her. Jeg synes, det er lidt svært det der med, når de gør offensive spillere til, jeg ved ikke, om man skal kalde ham en defensiv spiller. Han har selvfølgelig stadig gode stats, shooting, dribling, passing, men han har altså kun 83 pace, hvilket kun er en plus 3 fra hans guldkort. Og det er jo det, man godt kunne have tænkt sig, at han måske havde fået lidt mere, men ingen tvivl om, det er et sindssygt kort, og med 5-star skills, så kommer han kommer nok ikke til at koste 3 mil, men han kommer til at være pricey, og det er nok også en af grundene til, at jeg desværre ikke kommer til at prøve ham. Men altså, vi ser, at de tre bedste på holdet, Benzema, Varane, Saint-Maximin, alle sammen fra Frankrig. Jeg ved ikke, hvorfor I så godt kan lide fransk, men det kan vi jo åbenbart alle sammen, men Benzema er i hvert fald også top tier kort. Og her, der må jeg indrømme, der bliver jeg rigtig, rigtig skuffet. Adama Traoré, som I ved, hans guldkort er et af de bedste kort, jeg overhovedet har prøvet i år. Sådan, i hvert fald i forhold til, hvilken tid vi var i og sådan noget. Men han har altså kun fået plus 1 i pace. Hvorfor giver de ham ikke bare 99 pace og så 5-star skills? Men på den anden side, 4-star skills, 4-star weak foot, 97 i pace, og så har han altså fået utrolig meget shooting. Han har fået plus 17 i shooting, blandt andet 83 finishing, 90 shot power. Så det er altså sådan kort, men jeg vil aldrig betale så meget der for ham. Det ville jeg altså bare ikke. Skulle jeg få ham låst? Jo, helt sikkert, han godt kunne få en plads på bænken eller sådan noget. Men han skulle have 5-star skills eller 99 pace, før jeg synes det var sådan rigtig sjovt. Han kan stadig være lengthy med en arkitekt, men det er jo ikke rigtig noget, man bruger mere på offensive spillere, desværre. Så har vi Jerome Boateng, som har han fået... Nej, han er CB. Okay, det er derfor, han er... Jeg skulle lige til at sige 52 shooting, 68 dribling. Det her, det er sådan mere eller mindre et fuldstændig ligegyldigt kort. Jeg tror, jeg er lige ved at tro på, at der aldrig er nogen, der kommer til at bruge det kort her. Fordi han har altså også kun 75 i pace. For i det mindste at gøre ham sådan lidt attraktiv, så skulle de altså have givet ham 80 i pace. Og igen så lægger jeg mærke til, at det er sådan et kort, hvor han er 87 rated, men hans eneste stat, der er 87 eller højere, det er defending, som er 87. Så virkelig et dårligt kort i forhold til, jeg synes faktisk altid, at de laver nogle rimelig fede Kevin Prince Boateng kort. Men det blev altså ikke i år, i hvert fald ikke lige i den her omgang. Og så skal vi altså bare lige igennem de to sidste kort, som ikke ser synderligt gode ud. Her der har vi Marcelinho Moreno, som har 5-star skills, koster kun 10k, allerede kviksalgspris, men statsene kan altså heller ikke synderligt meget. Altså, jeg har lige lavet en TikTok og en shorts med et fuldt argentinsk hold i dag. Det kunne da godt være, at han kunne få en plads der i stedet for McAllister, men ellers så ser jeg absolut ingen grund til, at man skulle bruge ham her. Og lidt det samme gælder for ham her, Garrido. Han har lidt bedre stats, men han har altså kun 60-stjerne skills og 60-stjerne weak foot. Så igen, det her kort, det er mere eller mindre fuldstændig ligegyldigt. Du kommer til at kunne få så mange bedre kort for samme pris. 1,85 højde er egentlig en fin højde, så... Det kan da godt være, at han får lov til at blive brugt på et eller andet tidspunkt. Jeg gætter på, at det ikke bliver mig, men nu må vi se. Til gengæld, hvis I skulle være interesseret i en spiller med 99 pace, så kan jeg altså få Musa her helt gratis. Han kan både spille højre, venstre og angriber, så hvorfor ikke bare gå ind og lave ham? Jeg tror, det er i squad battles eller rivals, så de fleste vil nok lave ham i squad battles. Det kommer jeg nok ikke til, så det her kort kommer jeg nok desværre ikke til at røre ved. Men ellers så var det altså alt for den her sidste video i 2022. Jeg håber selvfølgelig, I har nyt. Jeg håber, I glæder jer til at følge med i 2023 også. Det gør jeg i hvert fald, uanset hvad fremtiden bringer for mig, så bliver vi selvfølgelig ved med at i hvert fald lave det på hyggeniveau. Og jeg kan sgu ikke bare stoppe sådan med en kold tyrker fra den ene dag til den anden, fordi der er nogen af jer, der har fulgt mig i jamen, nærmest 5-6 år. Så selvfølgelig fortsætter vi. Og husk selvfølgelig at smide like på den her video, hvis I godt kunne lide en subscribe til kanalen, hvis I er ny. Og ellers så ses vi altså bare i 2023.